Hej næsten. Ja, hvor du kan stå. Jeg har ikke lige taget bilstående, så det var godt. Det lidt ned, så jeg er faktisk ansat andet sted, så jeg kan kun undervise, men jeg er ikke ret meget stand her. Så det kan jeg desværre ikke. Som lærer eller praktikant eller hvad tænker du? Det er bare en udsigt. Måske Team Cake. Kan jeg snakke med dem i Ringsted? Team Cake. Det ligger i Ringsted. Team Cake, CAB. Ja. Du vil prøve den her. Hvad er det? Selv tak. Hej. Det skal vi jo bare finde ud af. Jeg kan ikke huske det. Ja, så er det måske den anden. Den virkede ude på opvarmningen, så det kan da godt være. Ja, nu skal han lige have den op i gear, så han kan bremse ned og dreje rundt. Og han må have øvet det, ellers er han bare heldig i dag. Og der har vi kun
det er også. Hele hesterne, det er fandme min hest. Og den stiger. Lige pludselig. Det har det været hele tiden. Flot, Andrea. Tak, Johan. Hej. Vi kan godt stoppe filmen nu, hesten er væk. Hesten er væk fra banen. Det vil jeg ikke vente på. Jeg skulle se, om jeg kunne få... Næste gang du filmer, skal jeg kommentere. Jeg skulle se, om jeg kunne få resultattavlen. Jeg kan for fanden, Johan, det står jo skævt, det her kamera. Nu bliver det jo helt skævt. Sådan noget lort. Nå, skal vi hente nogle... Nej, nu er det ligegyldigt. Nogle platter og lægge under, eller? For jeg har allerede filmet. Gik det fint? Ja.